Hvor er jeg? Jeg har taget dig som gidsel. Hvad skal du bruge mig til? Jeg ved, du kan koden. Til hvad? Til Verdensbanken. Du får den aldrig. Okay, jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Okay, vent! Fint. Du har 30 sekunder til at knække. 30 sekunder. Kom nu hurtigere! Så færdig.